Willkommen til denne presentasjon på lightchannel.dk. I dag skal vi tale om et meget interessant emne. Vi har emnet her på veggen ved siden af, og der kan I se, at emnet for i dag er foreningen av kirke og stat i USA i et profetisk perspektiv. Jeg vil starte med å si at jeg er syvendedels adventist. Og jeg tror på Bibelen. Jeg tror på Bibelen er Guds inspirerede ord til oss mennesker. Jeg tror at vi kan finne sannhet i Bibelen. Og jeg tror også at vi kan finne utrolig mange interessante og viktige og spennende ting som omhandler endetiden, lignen Jesus kommer tilbage igen. Jeg vil også sige, at jeg støtter mig også meget op af Ellen G. White, som syvendedags adventisterne traditionelt har læst meget af og støttet sig meget op af. Vi kan godt bruge Bibelen alene. Vi behøver ikke bruge Ellen G. White, men hun på en måde forstørrer og gør det klarere for os, hvad Bibelen egentlig fortæller os. Og hun var også en pioner, som var med til at starte adventbevægelsen. Og fik også en del visioner og syner fra Gud, og som hun har skrevet ned i sine bøger. Og nogle af disse citater vil jeg også komme med her i dag. Inden vi går i gang, så vil jeg gerne holde en lille kort bøn. Kære himmelske far, vi takker dig for, at du har givet os dit ord, at vi kan studere dit ord og finde sandheden, at vi kan finde dig, at vi kan finde ud af, hvor vi er i profetisk tid. Jeg beder dig om, at du må være med i den udsendelse. Du må være til stede med din hellige ånd, virke på os og på dem, der lytter, at vi må kunne forstå de ting, som du gerne vil vise os. I Jesu navn. Amen. En god ven af mig sagde her lige forleden, og jeg vil gerne citere ham: når vi som adventister igennem mere end 100 år har forkyndt, at kirke og stat vil gå sammen i USA for at gennemføre religiøse love, der vil tvinge folk til at tilbede på en bestemt måde, så har det virket meget utroværdigt og langt ude. Måske endda fanatisk og spekulativt. Men hvis vi kigger på nyhedsbilledet, og vi kigger på de ting, der sker i verden i dag, så kan man måske stille sig spørgsmålet: er det stadig vigtigt? Er det stadig fanatisk og spekulativt? Eller kan vi se ting, der sker nu, som kan tyde på, at netop det her er ved at ske? Det skal vi kigge lidt på i den nærmeste tid. Ja, vi tager lige næste billede. Vi skal lige kigge lidt hurtigt på nogle af profetierne i åbenbaringsbogen, kapitel 13. Denne præsentation er ikke et komplet studie i kapitel 13, men vi risser lige noget op, som er vigtigt at få med. Jeg læser lige her fra åbenbaringsbogen kapitel 13, versene 11-15. Jeg så et andet dyr komme op af jorden. Det havde to horn som et lam, men talte som en drage. Det udøver hele det første dyrs magt for dets øjne, og det får jorden og dem, der bor på den, til at tilbede det første dyr, det hvis bane så blev lægt. Det gør store tegn, så det endda får ild til at falde fra himlen ned på jorden for øjnene af menneskene. Det forfører dem, der bor på jorden, med de tegn, som det har fået givet at gøre for dyrets øjne, og siger til dem, der bor på jorden, at de skal lave et billede af dyret, der fik sværdhuggen og kom til liv. Og det fik givet at blæse livsånden i dyrets billede, så dyrets billede også kunne tale, og få alle dem dræbt, der ikke vil tilbede dyrets billede. Så vi ser her nogle profetier, som man kan sige er vigtige at finde ud af, hvad betyder disse ting. Den kommer med en meget kraftig advarsel til sidst, om at dem, der ikke tilbeder dyret og dyrets billede, faktisk kan ende op med at blive dræbt. Så jeg synes, det er væsentligt at finde ud af, hvad er det, disse her ting handler om.
Traditionelt sett så har adventisterne en måte å tolke disse her ting på. Hvis vi kigger på det første dyr som også ble omtalt her, som vi ikke skal gå i detaljer på nå, men så er vi meget klare på at det er pavemakten, altså den romersk-katolske kirke, eller den pavelige makt. Og at det er dette dyr som det blir lavet et bilde av. Og det er så det andre dyr der gjør dette. Dette andre dyr skal vi kikke litt nærmere på. Vi skifter lim. Hvis vi kikker på hva hornene representerer. Et horn i Bibelen, det representerer riger eller regeringer. Og i dette tilfellet så representerer de to av Amerikas styrende prinsipper. Det er den sivile og den religiøse friheten. Disse to ledende prinsipper er også blevet kalt republikanisme, en regering uden kongen, og protestantisme, en kirke uden pave. Og fraværet af kroner, som det første dyr har i den beskrivelse, vi har tidligere i kapitel 13, det betyder, at det andet dyr har en republikansk styreform. Et lamlignende horn betyder, at det er et ungt, uskyldig og ikke undertrykkende, fredselskende og en åndelig nation. Så vi kan se her, at dette andet dyr, det virker relativt uskyldig. Det har to horn. Det deler sig op i civil og religiøs frihed. Der er ikke nogen kongelig magt. Og vi skal også se, at dette med billedet på lammet er jo også billedet på Jesus. Jesus bliver faktisk nævnt hele 28 gange i åbenbaringsbogen som lammet. Så lammet er altså et tegn på Jesus. Så det vil sige, at denne nation, som kommer op, er en nation, som har kristne værdier, kristne værdiprincipper. Og er et sted, hvor man også ser protestantismen for feste. Vi går lige videre, og jeg læser lige fra Ellen G. Whites bog her, der hedder Tanker over åbenbaringen. Det er fra side 74. Dannelse af dyrets billede. Da kirken i begyndelsen blev fordervet ved at forlade evangeliets enkle lære og ved at antage hedenske skikke, mistede den Guds kraft og helligånd. Det er altså det, der sker, hvis man går væk fra Gud og begynder at blande andre ting ind i kirken og sin måde at udøve sin religion på, så vil Gud trække sin kraft tilbage, og helligånden bliver også trukket tilbage. Og så har man ikke helt styr på, hvilke ting, der kommer frem. Det vigtige, tror vi, er at holde os 100% til Guds ord, og det er den eneste måde, vi kan være sikre på, at vi har Gud til stede, at vi har den helligånds påvirkning, som vi også gerne skulle have. Hvis vi læser videre, så står der, således opstod pavedømmen, en kirkelig magt, som beherskede statsmagten, og derfor kunne fremme sine egne hensigter, især at straffe kætteri. Og vi ved jo det fra historien, fra den mørke middelalder, at den romersk-katolske kirke, den var ikke nådig mod dem, der talte imod kirken. Vi kender alle reformationsbevægelsen sikkert. Der var utrolig mange, der blev forfulgt og tortureret og dræbt, fordi at de troede på Guds ord. De stod op og talte imod disse skikke og disse hedenske traditioner, der var blandet ind i kristendommen. For at de forenede stater skal kunne danne et billede af dyren, må den religiøse magt beherske statsmagten på en sådan måde, at denne bliver indsat af kirken. Bemærk jeg lige, indsat af kirken. Som derved vil kunne gennemtvinge sine egne hensigter. Hvis vi så går videre til næste slide. Vi ved jo det, at vi har fået den nye præsident, Donald Trump, som måske noget overraskende blev valgt. Hvis vi kigger lidt på
hvem der valgte ham, så kan man måske stille sig det lille kritiske spørgsmål, blev han egentlig indsat af kirken? Lad os kigge på det. Her er nogle citater fra nogle, fra nogle aviser i USA. Og vi kan læse her den første. Trump elected president thanks to 4 in 5 white evangelicals. Det var altså 4 ud af 5 hvide evangeliske kristne, som stemte på Trump. Og de siger også her i den artikel, som du kan læse om i Christianity Today, 9/11/2016. Trump benyttede meget tid de sidste måneder op til valget til at bejle for den evangeliske støtte. Det vil sige, at han har brugt utrolig meget tid på at have kontakt med de evangeliske kristne og prøve at vinde dem på sin side. Hvad der foregår i de her diskussioner, det ved vi selvfølgelig ingenting om. Det kan vi kun spekulere i. Men i hvert fald så kan vi se, at det var en enorm støtte i den sidste del af valgkampen, som gjorde, at Donald Trump han vandt. Vi har også et citat fra Washington Post samme dagen, den 9. november, hvor der står, white evangelicals voted overwhelmingly for Donald Trump. Så det var ikke få evangeliske, det var overvældende stort flertal af de hvide evangeliske, der gav sin støtte til Trump. Der står videre her, Trump's holy alliance with evangelical voters. Så de anser det næsten som en hellig alliance med de evangeliske. 81% af de hvide evangeliske stemte på Trump i sidste uges præsidentvalg. Det indikerer, at de har høje forventninger til hans administration. Så her er det ikke bare noget med, at de har stemt på ham, fordi de kan lide nogle af hans værdier. Og selvfølgelig stemmer man jo på en kandidat, som man regner med vil føre ens egne værdiprincipper og så videre. Men det står også her, at de har i hvert fald høje forventninger til hans administration. Jeg vil lige læse nogle andre citater også fra Washington Post den 2. februar 2017, som jeg synes er meget interessant at læse. Evangeliske kristne forventer, at Trump vil fortsætte med at opfylde sine løfter til dem. De er en glad gruppe mennesker lige nu. Dette siger Jerry Falwell Jr., formand for Liberty University i USA. Så de er glade. De evangeliske er glade. Og de forventer simpelthen, at de vil opfylde og blive ved med at opfylde de løfter, han har givet dem. Så han har altså givet dem nogle løfter. Og det skal vi kigge på lidt nærmere, hvad nogle af de her løfter er. Falwell sagde, at han og andre ledere, der var involveret i Trumps kampagne, såsom populære evangelister James Robinson og Paula White, føler, at Trump er den præsident i nyere tid, vi har haft bedst adgang til. Jeg tror, Trump er mere en af os. Jeg er meget chokeret over, hvor tilgængelig han er. Så selv disse her, der har haft andre præsidenter og har været i kontakt med andre præsidenter, de er simpelthen chokeret over, hvor tilgængelig præsident Trump er. Så det er tydeligt, at der er en meget tæt forbindelse mellem de evangeliske og Donald Trump og hans administration. Falwell sagde, hans far Jerry Falwell Senior, en af arkitekterne bag det religiøse højre, aldrig har haft en lignende adgang til tidligere præsidenter, herunder republikanske. Han sagde, hundredvis af evangelister får stillinger på de lavere niveauer i administrationen. Så ikke nok med, at man har forventninger til Trumps administration, man har stemt ham frem, man synes, at man har god kontakt med ham, men der er også allerede hundredvis af evangeliske kristne, som får arbejde i administrationen. Vi går lige videre til de sidste 3 citater her. Under tidligere administrationer ville de evangeliske ofte gå igennem en forbindelsesofficer for at få deres meninger hørt. Falwell er nu glad for sin adgang til Trumps administration. Evangeliske kristne har en af deres egne i det hvide hus. Vicepræsident Mike Pence, der har kaldt sig selv en evangelical catholic. Og hvis man bare går nogle år tilbage, så ville det at kalde sig en evangelical catholic, det ville næsten være en umulighed. De evangeliske har traditionelt også protesteret. Men
Det ser ut til at protesten nedlagt fra deres side i forhold til Rom og den katolske kirke. Så det å kunne kalle seg en evangelical catholic, det det vicepresident Mike Pence gjør nå. Det blir spennende å se hans rolle, tenker jeg, i det videre forløp i hans administrasjon. Men det i hvert fall en link her. Det en link mellom protestantisme og katolisisme her, som jeg tror både de evangeliske og de katolske kan være meget glade for. Vi leser videre. Floyd da leste et skriftsted under Trumps prayer service i National Cathedral under hans innsettelse, innsettelsesweekend, sier at han aldri ble bedt om å give input under Obama-administrasjonen. Han har sittet i Trumps evangeliske råd, som han sier har oppholdt seg i kontakt med ham hver uge siden det ble dannet i juli 2016. Og han giver fortsatt Trump-administrasjonens embedsmenn input. Dette synes jeg litt interessant også. Vi har altså noe som heter Trumps evangeliske råd. Og Trump, han har et råd av en del forskellige evangeliske nesten maktfaktorer i USA. Evangelister, folk der har megachurches, folk der meget kjent innenfor de evangeliske kretser. Så han har et råd med en del av disse menneskene som han møtes med. Og vi skal lige se det neste slide her. Hva Trump sier om dette rådet. Han sier, jeg full av respekt og beundring for denne gruppen, og jeg ser frem til fortsatt å diskutere sager som viktige for de evangeliske og alle amerikanere. Og de løsninger bygget på sunn fornuft som jeg vil implementere når jeg blir president. Så i dette råd så har man i hvert fall fra de evangeliske side en meget, meget stor mulighet til å diskutere de sager som de mener viktige med den amerikanske president. Og disse ting som kan komme opp her, de kunne man godt forestille seg at de evangeliske vil presse på med for å få alle amerikanere til å godta og akseptere. Det i hvert fall det der ligger litt i kortene her, synes jeg. Og løsninger der bygget på en sunn fornuft, det lyder jo faktisk riktig godt, men hvem sin sunn fornuft er det vi taler om? Er det de evangeliske? Hva synes de er sunn fornuft i forhold til, hvis man kikker bibelsk på det? Og hva synes Trump er sunn fornuft også oppi dette? Så det blir spennende å se hva der kommer frem her videre, og hvilke forandringer vi kan forvente å se. Jeg tror der kommer noen forandringer, helt sikkert. Vi går litt tilbage, kikker på det neste slide. Vi læste i starten av denne præsentationen, at USA vil få verden til at tilbede det første dyre, nemlig pavemagten, som vi sådan hurtigt ridsede op. Hvordan vil man kunne tilbede pavemagten? Det er så det store spørgsmål. Og det er meget vigtigt at vide, så man ikke går forkert. Vi kigger lige på et citat her fra Catholic Record of London, Ontario, 1923, hvor den katolske kirke officielt siger, søndag vores mærke eller autoritet. Den romersk-katolske kirke over Bibelen, og forandringen af sabbaten bevis på dette. Det jo i mine ører en voldsom udtalelse. Jeg mener at Bibelen den højeste autoritet. Guds ord sandhed. Og at vi kan bruge Bibelen, og at vi kan stole på, at det, som står i Bibelen, det fra Gud, og at det inspireret fra Gud. Men den romersk-katolske kirke siger, at de over Bibelen, de har magt til og mulighed for, i deres, hver deres position, mener de, at de kan forandre helligdagen. Og de på en måde beviser dette med, at jamen, den jo blevet forandret, så derfor har vi magten til det. Men Bibelen taler sig tydeligt sprog, når den flere gange siger, at jamen, Gud forandrer sig aldrig, og før det hele færdigt, før jorden og alt skal forgå, så skal det ikke forandre sig en eneste tøddel af loven. Og det står også sågar i Bibelen, at vi skal holde
Guds sannhetsarbeid til himmelen? Så dette stiller jeg store spørsmålstegn med. Det neste sitat av litt nyere dato, det fra ImmaculateHeart.com, Mary Online, desember 2003. Også en meget interessant offisielt statement fra den katolske kirke. De fleste kristne antager, at søndag den bibelske korrekte hviledag. Den romersk-katolske kirke stadfester, at den forandrer den kristne hviledag fra den bibelske sabbat, som lørdag, til søndag. Og at forsøge at argumentere for, at forandringen blev gjort i Bibelen, både uærlig og en fornekkelse af den katolske kirkes autoritet. Hvis protestantismen ønsker at basere sin lærdom på Bibelen og Bibelen alene, så skal de helligholde lørdagen. Og jeg synes jo ikke rigtigt, man kan sige det meget klarere egentlig. Det hele koger jo egentlig ned til, i mine øjne, om man tror på Bibelen, eller om man tror på den romersk-katolske kirke. Og for mig at se, så kan man ikke stå midt imellem. Vi må enten tro på Bibelen, eller vi må lade være. Og så der selvfølgelig veldig mange andre muligheder. Men denne udtalelse kan jeg rigtig godt lide, fordi den siger klart, at hvis vi skal tro på Bibelen og Bibelen alene, så det eneste rigtige at holde sig bag den. Lørdagen. Vi skal kigge lidt på dyrets mærke. Vi tager lige det næste billede. Dyrets mærke, som vi kan se, så har den romersk-katolske kirke sit mærke, som de selv udtaler. Deres autoritet, kirkelig autoritet, at de har forandret hviledagen til søndag. Og søndagen blev jo hviledag helt tilbage i år 321 med kejser Konstantin, som forandrede hviledagen per lov. Det hed så dengang, at man skulle holde hviledag om søndagen, som var solens ærværdige dag. Så man talte ikke om, at det havde noget med Gud at gøre, men det var solen, man tilbad. Og der var en del forskellige hedenske traditioner og skikke, der var populært i Rom på det her tidspunkt. Og Konstantin så også konverterede, som det hedder officielt i hvert fald, til kristendommen. Så blev der en mix af hedenske skikke og traditioner og kristendom. Så derfor beholdt man en del af de kristne traditioner, men man kørte helligdagen over på søndag. Vi skal kigge lidt nærmere på dyrets mærke, som vi så, så jo dyrets mærke, søndags helligholdelse ved lov. Vi kan se dette ud fra Åbenbaring kapitel 13, og vi kan også se det i forbindelse med dette vi snakket om, at den romersk-katolske kirkes mærke på deres autoritet at de har forandret hviledagen fra sabbaten lørdag til søndag. Og vi læser lige fra Åbenbaringen 13 her, versene 16-17. Det får alle store, små, rige og fattige, frie og trelle til at sætte et mærke på deres højre hånd eller deres panne, så ingen kan købe eller sælge, undtagen den, der bærer dette mærke, dyrets navn eller dets navns tal. Så her det noget med, at vi kommer til at få et valg, om vi vil acceptere dyrets mærke. Og det er jo ret alvorligt. Det står, at vi ikke kan købe eller sælge, hvis ikke vi accepterer dette dyrets mærke. Så vi kan se, at søndagsloven, når den vil træde i kraft på et eller andet tidspunkt, så vil folk få et valg om hvilken side de vil stå på. Du ved, at Guds sejl det modsatte af dyrets mærke. Satan han prøver hele tiden at efterligne, hvad Gud har gjort og gør, og kommer til at gøre. Så der, han vil altid lave han vil altid lægge sig helt op til, så det ligner, men alligevel, så hvis man kigger nærmere efter, så kan man se, at det passer sig ikke. Det er noget forkert for de her ting.
Guds seil, som vi også kan lese om i åpenbaringsbogen, som dem der har taget imod kærligheden til sandheden, dem der har taget imod Gud og Jesus som sin frelser, og overgivet sig fuldstændig, trods at denne verden her presser på for andre agendaer, de vil få Guds seil, det vil sige, de vil på en måde blive beskyttet. Og Guds seil, det kan man også sige, det kan man finde i Bibelen. Det finder vi i de 10 bud, nemlig det fjerde bud. Og hvis man tænker på, hvad er et seil? Hvad brugte man seil til? Jo, det var jo når kongelige eller geistlige, de skulle sætte et stempel på et dokument eller et brev eller en underskrift og så videre, så brugte man et stempel, og man satte sit seil på dette dokument. Og det seil, det vil altid indeholde vedkommendes navn, hans titel og hans herredømme. Og det fjerde bud i Bibelen, sabbatsbudet, om at du skal holde sabbaten hellig, det indeholder alle de her tre ting. Han siger, jeg er Gud, jeg er skaber av jorden og universet og alt i det. Så det er på en måte Guds seil og Guds merke. Og det motsatte er så søndagen, som er dyrets merke. Det står også, at dem der sætter det på deres høyre hånd eller deres panne, og der er noen der tar dette litt bokstavlig. Der er også noen der tror at dyrets merke kan være en chip. Og jeg vil ikke utelukke at det måske kan komme chip på et eller annet tidspunkt. Det er allerede fremme med at man kan få chip implanteret. Veldig smart, så har man alle opplysninger om ens bankkonti og så videre der. Men det er ikke det Gud ønsker at vi skal ta stilling til, om vi skal ha en chip implanteret eller ej. Gud han kigger på vår sinn og vår hjerte. Og han er opptatt av oss. Han elsker oss så meget, at han er opptatt av oss og hvordan vi har det. Og hvilken beslutning vi tar, om vi vil følge ham, eller om vi vil følge det motsatte, som er Satan. Hvis vi kigger på det neste bildet, så kan vi se her, at i 5. Mosebog, kapitel 6, så kan vi læse noget om dette med tegn og hånd og panne. Vi tager det lige med her. Dette er befalingerne, lovene og retsreglerne, som Herren jeres Gud har pålagt mig at lære jer. Dem skal I følge. Disse ord, som jeg i dag befaler dig, skal ligge dig på sinne. Du skal binde dem om din hånd som et tegn. De skal sidde på din panne som et mærke. Og der er jo nogle meget ortodoxe jøder, som har taget det her meget bogstaveligt. Som du kan se på billedet, hvis vi lige får det op, så kan vi se denne jødiske ortodoxe mand her, som simpelthen har bundet et reb omkring panden, og i den her lille boks her, så har de altså Guds lov. Og rundt om hånden, så har de bundet de jødiske lov og Guds lov. Og jeg tror dette er en misforståelse af, hvordan vi skal tolke de her ting. Lidt tilbage til dette, som vi havde lige før, hvis vi går et slide tilbage og kigger på dyrets mærke igen, så står det her, at du skal binde det. Nej, du får et mærke på din højre hånd eller din pande. Og hvad betyder det her? Jo, din hånd, det er der, du udfører dine handlinger. Og din pande, det er der, hvor du tænker, hvor du tager beslutninger. Så det handler om, hvilke beslutninger tager vi? Og hvad er vores handlinger ud fra vores beslutninger? Mere end at det er et fysisk mærke. Vi går lige videre. Vi har lige et citat fra den store strid, side 407. Og dette er altså noget, der er skrevet i 1858. I de bevægelser, der nu vokser frem i de forenede stater for at sikre kirkens institutioner og skikke med støtte fra staten, følger protestanterne i katolikernes fodspor. Ja, endnu mere. I det de er med til at åbne døren for pavevælden, så det i det protestantiske Amerika kan genvinde det herredømme, som det har mistet i den gamle verden.
Og hva da giver denne bevegelse større betydning af dette, at hovedformålet den tvungne overholdelse af søndagen. En skik, der har sin oprindelse i Romerkirken, og som denne håndhæver som en del af sin myndighed. Det lige det, vi har snakket om. Det Romerkirkens ånd, den ånd, der tillemper sig efter denne verdens skikke, og sætter menneskelige traditioner højere end Guds bud, der gennemsyrer de protestantiske kirker og forfører dem til at arbejde på samme måde for søndagens ophøjelse, som pavedømmen har gjort før dem. Og det er jo lige præcis det her, vi ser i dag. Og dette er så skrevet i 1858. Så at vi kan stole på Ellen G. White, det er overbevist om. Vi kan se her, at protestanterne, de følger i katolikernes fodspor. Så der er den her forbindelse mellem protestantisme, katolicisme og USA, som vi ser mere og mere bliver bundet mere sammen. Vi har også denne kæmpe ekumeniske bevægelse, som kører i verden i dag, hvor stort set alle kirkesamfund, de bliver samlet ind under Roms moderlige vinger. Og det er rigtigt. Bibelen siger også, at vi skal forenes. Vi skal komme sammen, men vi skal komme sammen i sandhed, i Kristus. Hvis vi lægger sandheden væk og doktrinerne væk, som mange af disse bevægelser, de taler meget om, de siger, at det er ikke så vigtigt, hvad det er, vi tror. Lad os bare finde ud af, hvad vi kan enes om. Og så er det, der er det vigtige. Men det er ikke det, Guds ord fortæller os. Vi skal være sammen om sandheden, og vi skal trække os ud, der hvor vi ser, at der bliver begået fejl i forhold til Guds ord. Vi kan også se på næste slide her, at hele den her miljøagenda, som vi ser i verden, og som vi har set igennem flere år, den bliver også brugt til at fremme søndagens vigtighed. Og her er der lige nogle få eksempler fra pavens encyklika Laudato Si, som blev udgivet i 2015. Og normalt er det sådan, at når den katolske kirke udgiver de her encyklika, så er det som regel interne brev. Men dette brev, det skulle gå ud til hele verdens befolkning. Så det her var ikke bare et internt brev, det var noget, som var en besked til hele jordens befolkning. Og af stor vigtighed ifølge den romersk-katolske kirke. Den siger, jorden er i krise, vores miljø ødelægges. Det er da helt rigtigt. Der sker mange naturkatastrofer, vi sviner jorden til, vi har udnyttet ressourcerne på en måde, som gør, at vi har problemer. Det står også i den, at vi skal vende tilbage til Gud og respektere jorden, som omfatter loven om sabbaten, som de også trækker frem. Og det er klart, vi skal vende tilbage til Gud. Der er mange kristne, der kan blive enige om. Og vi skal også respektere jorden, som Gud har skabt, og som vi har fået til at tage vare på. Og de trækker frem loven om sabbaten. Her er jo værd at bemærke, at det er jo ikke lørdagssabbaten, vi ser her i pavens encyklika. Men i det næste citat, så kan vi se her, at de skriver, søndag skulle være en dag, der helbreder vores forhold til Gud, med os selv, med andre og med verden. Så søndagen skal simpelthen være løsningen på alle de her problemer, som vi har i verden. Ikke bare miljøproblemerne og den agenda, men også faktisk med hinanden. Vi er stressede, vi arbejder for meget, vi får ikke tid til hinanden, vi bliver syge, og han mener, at søndagen det kan gøre bud på mange af de her problemer og faktisk løse dem, hvis vi alle sammen bliver enige om det. Han siger også videre, at vi mennesker kan sætte sundt pres på dem, der praktiserer politisk magt til at lade det ske. Så vi kan se her, at der er utrolig mange positive ting i denne her, i dette encyklika.
Vi kan alle sammen si ja til mange av de her ting, men vil vi så gå på kompromiss med Guds lov for å forenes i noe der strider med Guds lov? Vi kikker litt videre på neste bilde. Hvordan skal vi tilbede Gud ifølge Bibelen? Vi leser her fra Åpenbaringen kapittel 14, vers 7. Fordi i Åpenbaringsboken så står det ingen steder at bokstaveligt, der kommer en søndagslov. Men det handler om tilbedelse. Den taler om tilbedelse. Hvem er det vi skal tilbede, og hvordan gjør vi så det? Jeg vet, Satan ble jo kastet ut av himmelen. Han ble jo stolt. Han så seg selv som en som hadde makt og innflytelse. Han så seg selv som en der kunne løftes opp til Guds nivå og måske enda høyere enn Gud. Han ville tilbedes. Men han ble kastet ut og ble kastet ned på jorden. Og stadig vekk så søger han nok den her tilbedelse. Men Gud er veldig klar. Og Guds ord er veldig klart. Vi leser: Og engelen sier med høy røst: Frykt Gud og gi ham ære, for timen er kommet da han dømmer. Tilbed ham som har skapt himmel og jord og hav og kilder. Og dette er jo en parallell til det fjerde bud i 2. Mosebog, som jeg også gjerne vil lese i sin helhet. Husk sabbatsdagen og hold den hellig. I 6 dage må du arbeide og gjøre alt hva du skal, men den 7. dag er sabbat for Herren din Gud. Der må du ikke gjøre noe som helst arbeide, hverken du selv eller din sønn eller datter, din trell eller trellkvinne eller dine husdyr, og heller ikke den fremmede i dine byer. Og på 6 dage skapte Herren himmelen og jorden og havet med alt hva de rommer. Men på den 7. dag hvilede han. Derfor har Herren velsignet sabbatsdagen og helliget den. Så hvis vi kikker på endetidsprofetien her i Åpenbaringen 14, som handler om tilbedelse, så står det at vi skal tilbede ham der har skapt himmel og jord og hav og kilder. Og her kan vi direkte proppe det fjerde bud inn, som sier lige præcis det samme. Det er Gud der har skapt hav, himmel og jord. Og det er ham vi skal tilbede. Og han sier veldig klart og tydelig at den 7. dag er den riktige hviledag. Og det er en spesiell velsignelse som hviler over denne sabbatsdag. Den er hellig. Så det er ikke en hvilken som helst dag. Det er noe spesielt over sabbatsdagen, som ikke man kan finne i andre, på andre dager. Vi skal selvfølgelig også ha samfunn med Gud hver dag, gjennom hele ugen. Men spesielt den 7. dag skal vi minnes Gud. Det er også et tegn på at vi erkjenner ham som den der skaper, og som har skapt oss. Vi kikker lige videre på neste bilde. Vi talte om Donald Trump. Vi skal lige tilbage til ham. Han har talt om dette som heter The Johnson Amendment. Han har lovet å fjerne en lov etableret i 50-erne. En lov iverksatt av daværende senator Lyndon Johnson der forhindrer skattefrie organisasjoner som kirker eller utdannelsesinstitusjoner fra at blande seg i politikk. Dette Johnson Amendment er en lov som har satt kirke- og statsskille opp i USA. Den har liksom kunnet separere kirken fra staten. Kirken har ikke hatt mulighet for, uten å bli pålagt økonomiske sanksjoner, de har ikke haft mulighet for liksom å gå inn i politikk og uttale seg politisk. De har ikke haft mulighet til å legge press på, i hvert fall ikke offisielt, eller komme med oppfordringer i forhold til politiske budskaper. La oss lige se hva noen nyhetskilder har sagt om dette her. Donald Trump: I want to give power back to the church. CharismaNews.com, 18. i 2.
Å gi makt til å be til kirken, hvordan kan kirken få makt? Det kan den jo faktisk kun være at den får politisk innflytelse. Og hvis den skal ha politisk innflytelse, så vil den jo også ha et nært samarbeid med staten. Ellers så vil den ikke kunne utøve sin politiske makt. Det neste citat. You've been silenced like children. Trump pledges to give Christians back their power if he defeats Hillary Clinton in November. Så han sier, I har simpelthen blitt holdt nede. I har fått munnkurv på. I har ikke kunnet uttale jer, men det skal jeg forandre på. Donald Trump vowed to close the gap between church and state. Trump and the Republicans are redefining religious freedom. They want to turn religious beliefs into a license to discriminate and to tear down the wall separating church and state. Det første sitatet han vil lukke hullet mellom kirke og stat. Det kan ikke sies mye tydeligere. At han ser dette her Johnson Amendment som en barriere. Det noen der sier, ja, men det ikke sikkert det Johnson Amendment betyr så mye. Jeg har sågar hørt adventister der mener at ja, men det kommer nok ikke til å ha den store innvirkning på dette med kirke og stat. Men Trump selv og disse avisartikler her, de kan man gå inn og lese. Det vil jeg råde jer til å gjøre, for det meget interessant å kikke på hva de ellers skriver. Nå tar vi bare overskriftene med her. Men det veldig tydelig at skille mellom kirke og stat ved å bli forandret i hvert fall. Jeg sier ikke at kirke og stat vil gå sammen om en uge, om en måned, eller et halvt år, eller et år, men vi kan i hvert fall se en trend her, der sier at det kommer til å bli nemmere for kirken å få mer makt, få mer innflytelse, og at skille mellom kirke og stat kommer til å bli mye mer diffust. Vi går lige til neste. Hva sier Bibelen om dette med kirke og stat? Det en hel del citater vi kan ta med egentlig fra Bibelen, som taler om dette med separation av kirke og stat. Jeg har valgt å bare ta to med, som er noe Jesus selv har sagt. Og han sier i Matteus 22:21, så giv keiseren hva keiserens er, og Gud hva Guds er. Og det verdt å tenke på at i hele Jesu virke, så blandet han seg aldri i hva staten gjorde. Han gikk ikke inn i noe samarbeid med staten. Det var helt adskilt. Han bad aldri om å få innflytelse, og han lot heller aldri staten influere på hva han gjorde eller hva han sa. Så det var et klart markant skille mellom Jesus og hans virke og staten. Og det er det her han sier tydelig i dette skriftstedet. Hvis vi kikker i Johannes evangeliet, kapittel 18, og vers 36, så sier han også, mitt rige er ikke av denne verden. Var mitt rige av denne verden, hadde mine tjenere kjempet for at jeg ikke skulle utleveres til jøderne. Men nå er mitt rige ikke av denne verden. Så Jesus, han som skal være vårt klare eksempel, han adskiller seg selv fullstendig fra verden. Han sier, hans rige er ikke denne verden. Det er en adskillelse mellom de to ting. Det neste slide her kommer også fra Ellen G. White, fra en bog, der heter Christian Patriotism, side 20 og 21. Og det sier det også meget klart. Abraham representerte på sin tid Kristi kirke, men dog fullstendig separeret av Herren fra hver stat eller nation i verden. Således er det blevet åbenbart som en sannhed om evangeliet om Kristus, at der skal være en fullstendig adskillelse mellom kirke og stat, og at Kristi kirke aldrig kan bindes til nogen nation i verden. Kristus viser også, at det individuelle medlem av Kristi kirke heller ikke kan være knyttet til en bestemt nation. For det Kristi kirke indeholder, er det individuelle
medlemskap. Og jeg synes det her citat meget sigende, og jeg kan virkelig godt lide det, hun skriver her med, at det handler ikke om, at vi har decideret et medlemskab i en kirke. Der nogen, der tror, at bare man har et medlemskab i en kirke, enten det den ene eller den anden, så er man ligesom, så er man sikret, så er man på en måde frelst. Men det er den personlige del, som er vigtig for Gud. Det er det individuelle. Det er ditt forhold til Gud, der er avgjørende om hvor du står i forhold til Gud. Og det er utrolig viktig at vi i denne tid vi lever i her, at vi finner ut det, hvor står jeg hen i forhold til Gud? Står jeg riktig? Eller har jeg noen ting i mitt liv? Har jeg en oppfattelse av noen ting som måske kan være forkert? Jeg tror det er utrolig viktig å være ydmyk i vår tilgang til hvordan vi praktiserer vår religion. At vi ikke tror at vi har kommet til et punkt hvor vi ikke kan lære mer. Bibelen er full av lærdom, og den er utømmelig. Og vi som mennesker, vi risser måske mange ganger kun overfladen. Men vi vet at den samme hellige ånd som har inspireret menneskene til å skrive Bibelen, de kan også inspirere oss. Den kan også inspirere oss til å forstå hva Gud ønsker å si oss. Og at vi også erkjenner at vi godt kan gå feil noen gang. Og da er det viktig å be om veiledning i det her arbeidet som vi alle hver ser på å gjøre. Vi kikker litt videre. Det er mange der også sier, ja, men en søndagslov, hvordan i all verden skal det gå til? Vi har jo trosfrihet og religionsfrihet i USA, og de fleste vestlige lande i hvert fall. Men den er også under press. Vi kan lese her at i Bill of Rights artikkel nummer 1, så står det at kongressen må ikke vedta noen lov som fastsetter en bestemt religion, som forbyder den fri religionsutøvelse, eller som beskærer tale- og pressefriheten eller folkets rett til at forsamles fredeligt og til at anmode regeringsmakten om at råde bod på klagemål. Så når man leser den her, så kan man egentlig få den der fornemmelse at ok, vi kan godt sette oss tilbage. Vi behøver ikke tænke på, at der kommer en søndagslov, fordi den her er så solidt plantet i det amerikanske folk og det vestlige verdens kultur, egentlig. Men la oss lige prøve at kigge på nogle ting, som måske kan være noget, der kan få dette her til at ændre sig. Vi tager lige det næste billede der. I har måske hørt udtrykket fake news efter at Donald Trump han kom til. Og det har gået på, at der har været påstående falske nyheder i spil. Både på den ene og på den anden side af det politiske spektrum i USA. Og Trump han kommer her med nogle udtalelser. Dette er fra The Nation 18. januar i 2017. Og overskriften hedder Donald Trump versus the First Amendment. I artiklen så står der også, at Trump er altså ikke fan af ytringsfriheden. Så han begynder lige at røre lidt på det her med ytringsfriheden, om det nu er noget, som vi stadigvæk skal have. Eller om vi skal prøve at kigge på dette her. Om der er noget, der skal strammes ind. Om der er noget, der skal skæres bort. Der er faktisk, hvis man går på nettet og søger på de her ting, så er der faktisk flere artikler, flere grupper, der går ind og sætter spørgsmålstegn ved The First Amendment. Fordi de siger, at verden har forandret sig så meget, siden dengang det her blev skrevet og vedtaget, at måske skal vi kigge på det med nye briller. Og måske er vi nødt til at forandre på nogle ting. Jeg har sikkert måske også hørt om noget, der kaldes hate speech, som går på, at man ikke må tale nedladende om forskellige befolkningsgrupper, eller politiske standpunkter for eksempel, eller seksuel lægning, som også er meget debatteret og en agenda i sig selv. Men dette her
kommer jo også inn under dette med å prøve å kikke på The First Amendment, dette med hate speech. Trump har også sagt flere ting her. Dette var The Irish Times, en avis der ligger tettere på oss, hvor det står Trump has declared war on First Amendment with media ban. Kongressens medlemmer må nå forsvare vores demokrati fra denne ekstraordinære trussel. New York Times editor Dean Baquet siger, igennem vores lange historie med at dække mangfoldige regeringer fra forskellige partier, har vi aldrig oplevet noget lignende. Og dette er jo også dette med fake news, som vi talte om, hvor Trump faktisk vil gå ind og lægge censur på ytringsfriheden til journalister i USA. Og det kommer der selvfølgelig nogle reaktioner på. Men det siger bare noget om, at der er tegn, der tyder på, at de begynder at pille med nogle af de her ting, som bliver nødt til at blive trukket fra hinanden, hvis der skal være en åbning for, at en søndagslov på et eller andet tidspunkt skal kunne komme. Vi tager lige næste slide. Det første her fra den store strid, Ellen G. White, 1858. Hvis det princip først bliver indført i de forenede stater, at kirken kan benytte eller kontrollere statens myndighed, hvis overholdelse af religiøse skikke påtvinges af værtslige love, kort sagt, hvis kirkens og statens myndighed skal have ret til at herske over samvittigheden, så vil Roms sejr være sikret i dette land. Så vi kan se her, at Ellen G. White hun har indsigt om de her ting. Hun siger, at hvis det vi har talt om nu her, det kommer til at ske, så vil det sige, at det er Rom, der simpelthen har fået fodfæste igen i dette land, og sidder på en, og er en kæmpe magtfaktor. Og det er også det, som Bibelen siger, at den vil være, og at den vil gå sammen med USA, om at være de førende i at få dette implementeret med en søndagslov, og sammenslåningen af kirke og stat, som selvfølgelig må komme før. Under valgkampen, så siger Donald Trump også, I have a message for Catholics. I will be there for you. I will stand with you. I will fight for you. Så han lægger ikke skjul på, at han bakker op om de katolske, og deres værdier, deres holdninger. Han vil lytte til dem. Han vil kæmpe for dem. Han har også udtalt i en længere video reportage, hvor han også præciserer det her og lovpriser katolikkerne i USA. Og når vi taler om katolikker og andre trosretninger her, så handler det jo ikke om katolikker som sådan, men det handler jo om systemet. Det er veldig vigtigt at få præciseret. Det er utrolig mange fantastiske, flotte mennesker i det katolske trosamfund, som er oprigtige kristne, som giver deres liv til Gud hver dag. Så det her er ingen kritik af mennesker, men det er et kritisk blik på systemet og systemerne, som vi ved vil være magtfaktor i den sidste tid. Vi kigger lige på det næste billede. Og hvis vi kan få det op, det får vi der. Dette her er en tidslinje, som tager for sig endetiden. Det vil sige profetierne, hvad der skal ske i den sidste tid af jordens historie. Og hvis vi kigger på den blå streg helt til højre, så er det Kristi ankomme. Og hvis vi går helt over til venstre og kigger på den røde pil, så er det der, hvor søndagsloven kommer til at træde ind. Og der er en del ting imellem søndagsloven og Jesu ankomme. Og det er utrolig spændende at gå ind i dybden på de her ting, og hvis du ikke kender til nogen af de her ting fra tidligere, så vil jeg råde dig til at begynde at studere det, tage fat i nogen, der kender det. Kontakt gerne Light Channel for at få information om, hvordan man kan studere dette på bedst mulig måde. Vi har nede i
det venstre del av dette bildet, så har vi, hvis vi liker å få den opp igjen, ja, så har vi, så står det dyrets bilde innfelt i rødt. Ikke så stort, så jeg håper jeg kan se det. Dyrets bilde, som vi kan se, så ligger det veldig tett på der hvor søndagsloven kommer til å trede inn. Det er noen ting før dyrets bilde blir dannet, som også skal skje. Det er noe der er det rystelsen, som er en rystelse av Guds kirke, som vi er mange der mener er i full gang, og som er, har vært i gang et stykke tid. Og det er også en falsk vekkelse der skal komme, spesielt i USA, men også på verdensplan, som vil være en religiøs vekkelse, men som ikke vil ha de riktige grundprinsipper med. De vil avstå fra viktige prinsipper i Bibelen og viktige doktriner. Legge dem til side, og som vi så, Ellen G. White sa tidligere, så når man gjør det, så adskiller man seg fra Gud og den hellige ånds innflytelse. Og så er det noe falsk der kommer inn. Så det vil komme en falsk vekkelse, som vil få mange til å følge denne vekkelsen, og som vil bli lurt, simpelthen. Og da synes jeg det er en god parallell å tenke på hva Jesus sa til sine disipler lige innen han tog opp til himmelen, hvor de spurte, hva her er tegnet på ditt komme? Hva skal der ske? Hva er tegnet på ditt komme? Og det første Jesus han sier, det er, sørg for at det er ingen der før jeg vil. Og det der er rett interessant i dette her, det er også at han sier det til sine disipler. Han sier det ikke til verdens befolkning, men han sier det til dem der har vært tettest på Jesus i 3,5 år. Som kjenner ham, som har sett hans mirakler, som har sett hans kjærlighet, som har sett hans ydmyghet og hans sympati, som har sett Guds kraft virke gjennom Jesus. Og når de blir spurt hver især, så sier de, jamen, når Jesus spør dem, hvem er jeg? Jamen, de sier, du er den lovede, du er Messias, du er Guds sønn. Så vi må stole på Jesus når han sier disse ting til oss, og vi må stole på at det er en advarsel som er ment som en oppvåning for oss som også har kjennskap til Bibelen, ikke kun menneskene ute i verden, men at det er en oppvåning til oss til å studere Bibelen og finne ut av hvor er det vi mangler noen informasjon, hvor er det vi kan se hva der foregår i verden. Kan vi se hvor vi er i profetisk tid? Kan vi se tingene utspille seg i verdensbildet? Og hva har det betydning for hva jeg velger å gjøre i mitt liv? Vi bør selvfølgelig leve hver dag som om det er den siste. Vi vet ikke hva morgendagen vil bringe. Så vi må alltid ha en full overgivelse hver eneste dag til Gud. Så vi skal ikke sitte og vente på, ja, la oss nå lige se, måske kan jeg sætte lidt an i en periode for at se, hvad der sker ud i verden, og først når jeg ser det virkelige ved at ske, så skal jeg nok vende mig til Gud. Vi bliver nødt til at kigge på det nu, for det er meget skjult. Det er ikke oppe i lyset. Det vil det komme på et tidspunkt. Men hvis man ikke studerer det, så ser man det ikke. Og hvis man går ind og studerer det, så er det mange ting, der sker. Det er ret tydeligt. Men dyrets bilde, som jeg har talt om i dag, det bliver altså dannet relativt kort tid før denne søndagslov, den træder i kraft. Så vi er ved startfasen af den sidste tid, af endetiden. Og det kan virke skræmmende for mange. Hvis det virker skræmmende for dig, så vil jeg anbefale dig at tage dit liv op til revision i forhold til hvor du er og hvor du står med Gud. Fordi vi bliver nødt til at se dette budskab som kærlighed fra Gud. Ikke som en dom, der skal komme. Det vil der også komme, men vi ser det som et advarselsbudskab til Gud, fra Gud. Om at vi må vende om, og at vi må ud med budskabet. Jeg ser dette budskab i åbenbaringen og de andre profetier i Bibelen som noget, som skal vække os op til at gå ud og forkynde
de tre englers budskaper, som vi som adventister tror jeg har fået speciell indsigt i, og vi har fået en speciel opgave med at komme ud med disse budskaber. Fordi tiden er knap, og vi kan ikke sidde på hegnet og kigge til. Vi bliver nødt til at arbejde også. Vi tager lige næste billede. Dette er et citat fra Vidnesbyrd for menigheden, volume 5, side 451, også Ellen G. White. Ved det påbud, der tvinger den pavelige institution i strid med Guds lov, vil vårt land fuldstændig tage afstand fra retfærdigheden. Når protestantismen engang rækker sin hånd over svælgen for at gribe romermagtens hånd, når den strækker sig ud over afgrunden for at gribe spiritismens hånd, og når vårt land under indflydelse af dette trefoldige forbund fornægter et hvert princip i sin grundlov som en protestantisk og republikansk stat og træffer forholdsregler for at fremme pavelige vilfarelser og forførelser, da kan vi vide, at tiden er inde for Satans underfulde virken og at enden er nær. Og dette billede, som I kan se her, det taler mere end 1000 ord. Dette er et billede fra Pavens besøg i USA, hvor han står sammen med Obama foran denne gigantiske obelisk, eller The Washington Monument, som det kalles. Og denne obelisk har vi også en parallell til obelisken, der står på Petersplassen i Rom. Det er et symbol, der kobles til soltilbedelse. Og det at man står og bøyer sig foran denne obelisk, det fortæller en del om, hvilken agenda der er under opsejling. Vi tager det sidste slide. Og jeg vil læse her fra Efeserbrevet, kapitel 6, versene 12-17. Sig, for os står kampen ikke mod kød og blod, men mod myndigheder og magter, mod verdensherskerne i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Tag derfor Guds fulde rustning på, for at I kan stå imod på den onde dag, overvinde alt og bestå. Stå der fast, spænd sandhed om bælte, som bælte om lænden, og ifør jer retfærdighed som brynje, og tag som sko på fødderne villighed til at gå med fredens evangelium. Overalt skal I løfte troens skjold, hvormed I kan slukke alle den ondes brændende pile. Grib frelsens hjelm og åndens sværd, som er Guds ord. Så vi skal vende os til Gud, og jeg tror, det er et tidspunkt nu i denne verden, hvor vi kan se, at ting begynder at eskalere. Hver dag er en god dag at overgive sig selv til Gud. Hver dag bør vi leve med Gud. Men hvis du endnu ikke har taget et standpunkt for Gud, så er det en god grund til at gøre det i dag. Og Jesus, han kommer snart igen. Jeg tror, han er i horisonten. Og jeg tror, at vi vil få se en del ting i den nærmeste fremtid, som stadfester profetierne i Bibelens sandhed. Også Ellen G. Whites indsigtssandhed. Jeg tror, at vi vil få se forskellige ting, forskellige bevægelser, som vil gøre det meget klare for os. Men jeg tror, vi kan se ting i dag allerede, som er klart og tydeligt peger i den retning, at profetierne virkelig er ved at gå i opfyldelse. Jesus er kærlighed. Gud er kærlighed. Og vi skal ikke være bange. Vi skal gå til Gud og bede om tilgivelse. Vi skal lægge vores liv i hans hænder. Så har vi intet at frygte. For kærligheden driver frygten ud. Jeg beder hver dag om, at Gud må vise mig sandheden, at han må vise mig, hvilken opgave han har for mig. Og jeg beder også om, at han må retlede mig der, hvor jeg tager fejl. Et ydmygt og åbent hjerte, det vil Gud lytte til.
Så jeg oppfordrer deg i dag til å ta et standpunkt for Herren. Kjære himmelske far, vi takker deg for ditt ord. Vi takker deg for at vi kan vite at ditt ord er sannhet. Vi takker deg for at du snart kommer tilbake, og at du vil åpenbare deg som verdens frelser. At vi kan se at du er sannheten. I Jesu navn vi ber. Amen.